man godt kan lide palmer i haven, så kan jeg varmt anbefale de her sådan palmeliljer. Den har vi en stående her. Og den har formeret sig, så den har en aflægger lige ved siden af sig, som næsten lige så stor som moderplanten. De får jo nogle blomster, som bliver cirka 1,5 meter høje og meget, meget smukke. Og dem kan man selvfølgelig bruge til at lave frøene ud af, hvis man har flere planter. Men det er meget omstændigt og kræver held. Jeg har prøvet, så hvis man kunne holde, man har brug for, jeg kan se her om bagved, der har man en lille mere. Så de får mere så rask væk. Den kan man så bare grave op, og så sætte et andet sted hen. Jeg gjorde det faktisk sidste år, flyttede jeg nogen herhen. Den trives, som vi kan se, ganske fint. Og har igen fået nogen ved siden af sig. Det er sådan, jeg ikke kan vise jer blomsterne. Men dem nåede jeg altså ikke lige at filme. Men det er sådan meget taknemmelig plante, og den tåler vinteren fuldt ud. Ingen problemer der. Jeg har flyttet nogle op på min høj. Så er jeg ikke så flink til at luge, som jeg måske burde være. Men I kan se, at de gror alle vejene. Der er to her.